På Det Bæredygtige Rådhus er du altid velkommen til at arbejde på forskellige tidspunkter. Hvis du kommer efter kl. 22, før kl. 5:30 eller i weekenden, er alarmen slået til. Og jeg vil ikke anbefale at få gode idéer som vores ven her. Brug ikke din bil til at prøve at komme ind. I stedet for, kør dit kort hen over kortlæseren, tast din PIN-kode. Voila! Mission not so impossible, du. Indenfor skal du scanne dit ID-kort ved alle døre, inden du går ind. Når du scanner dit kort, køber du dig 2 timer. Husk at scanne ved døren i rummet, inden tiden er gået. Ellers går alarmen. Kommer du til at udløse alarmen, skal du ringe til vagttelefonen og melde fejlalarmen. Nummeret kan du finde på internettet. Ha! Han skylder kvejkage.